Der er opstået en mærkelig myte i forhold til Dansk Folkeparti. Det er det, man kalder fake news, hvor det bliver sagt, at Dansk Folkeparti vil blive i EU. Og der er jeg nødt til at sige det meget, meget klart. Dansk Folkeparti mener, at Danmark skal ud af EU. Jeg gentager. Dansk Folkeparti mener, at Danmark skal ud af EU. Det er en irriterende myte, for den fortæller en forkert historie. Jeg kommer til, hvad det er, der er sket, når man forsøger at fordreje den slags, som er meget, meget væsentligt for os. Vi har lige fra starten af vores parti haft det i vores principprogram, at vi er modstandere af den europæiske union. Se lige på Italien og se lige på Spanien i de her dage og uger og efterhånden måneder. Hvordan EU har været fuldstændig handlingslammet. De to lande har forgæves bedt om assistance fra EU. Man har ikke kunne finde ud af det. Sådan har det været med konflikterne igennem rigtig lang tid. Altså konflikter kan EU ikke løse. Konflikten på Balkan, altså midt i den europæiske familie, alle de stater, der var derovre, og den borgerkrig, de havde, kunne EU ikke foretage sig noget som helst. Vi måtte have hjælp fra USA, ligesom vi plejer. Da flygtninge, migrantkrisen kan man jo hellere kalde den, i 2015 foregik, og migranterne væltede ind i Europa, var EU fuldstændig hjælpeløs og kunne ikke noget som helst. Og så den sidste konflikt her, kæmpe konflikten med coronaepidemien igennem Europa. EU har ikke kunne finde ud af noget som helst. EU har spillet fallit. EU har med sin euro også ødelagt økonomier i Sydeuropa, og det bliver meget, meget svært, når den her coronakrise er overstået. Vi venter på UK, eller på England, Storbritannien, som man vil. Det er det, Dansk Folkeparti venter på, fordi Danmark er en forholdsvis lille, meget, meget lille del af den europæiske økonomi. Vi kan ikke alene melde os ud af EU lige nu og her, som nogle fantaster drømmer om, at man gør. Men vi følger UK, vi følger Storbritannien og siger, hvor ender de? Hvor ender de henne? Hvis de om et år eller to viser sig at have en rigtig bæredygtig økonomi, hvad jeg tror, fordi Storbritannien er en vældig stærk nation, så skal vi også i Danmark have en folkeafstemning på samme måde, som englænderne fik det, sådan at vi kan vælge at træde ud af EU. Alternativet til at gøre det, det er en føderal union, som rigtig mange Macron-typer, de går og drømmer om. Så vi ser, hvordan det går med UK, med Storbritannien, når det har vist sig, at det går godt med dem, skal vi have vores folkeafstemning. Og vores indstilling er selvfølgelig på den situation, at vi skal ud af EU. Så hermed håber jeg, at myten er manet til jorden. Det er en myte, der har irriteret mig meget, meget længe. Hej.